Dansk Institut for Elektroakustisk Musik. Nu degenereret til Dansk Institut for Elektronisk Musik. Synok Mandskab har arbejdet på jeres supercomputer og skabt Synok Computer 1. Dette avancerede teknomodul vil Synok nu afsætte for at skaffe midler til videre autonom forskning og formidling af det radikale computermusikprogram. Det første nordiske alternativ til kontemporært, vestlig, akademisk musik i hvem ved hvor mange år. Synok Computer 1 er kommunal afkoblet og sendt ud af landet til en anonym belgisk programmør for ikke mindre end 250.000 Dask. Snappidag flygtræ af. Der kan I selv se, kriminalitet betaler sig. Brændede supercomputer. Stjålet og hacket. Synok. Supercomputer. Sony BMG. Styk. Fedt. Og Synok. Supercomputer. Uhæmmet, kold, fremmed, supercomputer, Synok 1. Selv på dagen af porten for at hack radikalus. Over 100.000 linjebeklædte universiteter. Synok mediekontrol. Ringer angst til politiet. Højere computer. Hacket de lakoniske stykker. Gemmer livet. Synok. Synok, hvad? Konstateret Synok Computer 1. Konstateret Synok Computer 1. Kontrol. Supercomputer. Uønsket hack. Bevandret mediemanipulation. Netop. Brænder jeres ører af smack. Jorden går black. Hypermatrix. Stop, mand. Olie i arken. Pumper. Synok ufordøjelige klumper. Burs ind. Klar til at tage det. No error. Som hack-troldmænd. Synok Computer 1 er programmeret til overtagelse. Basitek og Heinetech er programmeret til få bedre betalelse. Tiden eksisterer ikke. Vi tager den igen om 257 år. Hemmeligt samfund. Luk ned computer. Cancer Matrix. Og nu er jeg refereret til
søn af Sturlaus. For selvom økonomien den halter, så er der endnu et kapitel her til sagaen. Nydansk selvmord. Bedash. DJ Vad. Judy Solomon. Livstræk. Paul Erik Vejgaard. Røvjipal. Drit. Klip.